Jeff fra Brist FC her. I dag er jeg tilbage med en ny træningsvideo. I dag har jeg fokus på vendinger, acceleration og reaktion. Se med her. I kampe er det vigtigt, at man kan vende og accelerere hurtigt, uanset hvor man spiller på banen. Så for eksempel, da jeg scorede det her mål for NF Academy mod Sporting i Portugal. Generelt er det et sindssygt vigtigt våben til at drible forbi modstandere, men også til at komme først på bolden i dueller, som du kan se her. I den første øvelse skal du forme bogstavet T med fire kegler. Der skal være cirka 12 skridt imellem hver kegle. Du løber mod første kegle og bagefter sidelæns til højre ind til sidste kegle. Her vender du så hurtigt du kan og sprinter tilbage. Når du vender, er det vigtigt at strække dit højre ben for at sætte hårdt af i græsset, mens bøjer dit venstre knæ. Du kan også få en ven til at slå en lang aflevering, som du kan sprinte efter. I næste del af øvelsen skal du løbe med ansigtet mod den sidste kegle og vende på samme måde med benene. I anden øvelse skal du have en kegle i hånden og have cirka 12 skridt til en streg eller linje. Du skal sprinte alt hvad du kan op til linjen og vende på samme måde som første øvelse, mens du lægger keglen på stregen. I tredje øvelse skal du lægge tre kegler med cirka din skulderafstand imellem. Så tager du et hop til højre og vender og sprinter så hurtigt du kan modsat. Husk at sætte hurtigt af med dit strækte højre. I fjerde øvelse skal vi øve os i at accelerere med lav tyngdepunkt, så du ikke spilder tiden, når du skal op i fart. Stil tre kegler op på linje med cirka 10 skridt imellem hver. Sprint i lav tyngdepunkt til første kegle og sprint baglæns tilbage og frem igen. Husk at holde dig lav hele tiden og sprint så hurtigt som muligt. I femte øvelse skal vi træne reaktion. Din ven skal have 6 kegler i hånden og kaste dem i forskellige retninger. Så løber du efter dem en efter en. I sjette og sidste øvelse skal vi bruge alt, hvad vi har lært. Opstil keglerne, som du kan se i videoen. Forestil dig, at du er i en kamp, hvor du dribler ned, afløber bolden, vender så hurtigt og sprinter i dybden for at få bolden. Så kan du sparke på målet.